Nej, kom her. Hvad synes du så om den nye pige i klassen? Alexandra? Ja. Hun er ikke lige min type. Nej, jeg synes han er sød. Prøv at se der. Står. Ja, det gør han jo, Robert. Når det er svært at få øje på mange. Pigerne er jo vilde med ham. Skal jeg prøve? Tror du, vi er med i biffen? Det er vel et forsøg værd. Okay, jeg gør det. Held og lykke. Så Las Vegas i går. Ja, Sam hun er altså nydelig. Ja, hun må fandme godt lægge op for min hej på hovedet. Hahaha. Jeg har altså ingen chance ved hende. Hun får mig kun se for en dum vinkel af. Ej, stop med at tage det så tungt på dig selv. Du har fået en til at grine 2 gange. Det skal nok gå. Prøv at se, hvordan hende og Ronny har det sammen. Hvordan går det, skat? Prøv lige at høre. Hvor længe plejer Ronnys forhold egentlig at vare? Max en uge, tror jeg. Ja, nemlig. Han har droppet hende, inden du kan nå at sige find pølseskin, trækker maven ud og ind. Hvad er klokken? Ja. Er klokken allerede så meget? Min mor, hun har bare krebinetter og stegt de små op og alt. Det var mega livret der, jeg godt, man. Vi ses. Hvad var nu det der fuglelort igen? Vi ses, Heina. Kom nu, Robert. Du kan godt, du kun lige derhen, mand. Kom nu, vis dig den mand, du er. Hej. Hoi. Det er noget pænt hår, du har. Tak, det er loyal. Og fedt, det bruger jeg også selv. Fanden, står du der gerne på min dame, eller hvad? Nej da, jeg vil bare lige sige hej. Nå, så skru bag med dig, du til dreng. Fem ikke nogen, der skal stå og rave min egen del. Så kommer tilbage, så giver jeg dig bare forstået. Ja, okay. Nej, jeg vil ikke flygte længere nu, jeg tager mig sammen. Forresten, Ronny, ikke op? Kan man ligesom ikke eje nogen, ikke? Og det er nok ikke din dul. Hvad satan? Åh.
Hold kæft, mand, så kan du lære det der, lille knægt. Ej, hvor du travlt, Ronny. Hold din kæft, mand. Han bedte selv om det. Jamen, du slog ham. Ja, det må du fandme selv om, mand. Jeg skrider op til Harald og får en bajer. Er du okay? Det var et hårdt slag, du fik der. Det er ikke slemt. Jamen, det var da modigt, at der svarer ham igen. Tak. Nogen skulle gøre det. Og så blev det bare mig. Tjen, altså så meget bedre end ham. Tak, hvor sødt sagt. Ja, det var så lidt. Min mor, hun har sagt, at man skal være sød og galant over for engle. Skal du så ikke invitere mig ud? Skal jeg vel. Men du må altså love, du ikke siger nej. Men det lover jeg. Okay. Er du med i biffen? Ja, det vil jeg da rigtig gerne. Yes! Det var en god film. Ja, Stuart Little, han er bare den bedste. Ja. Du har smukke øjne. Ej, tusind tak. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Oh, you touch my tra-la-la. Touch my tra-la-la. Den er lavet af mig.